Niklas og Molslinjens hurtigfærge Express 4 er nået til et af de mest nervepirrende farvande på deres 20.000 km lange tur. Bab el-Mandeb-strædet er kun 27 km bredt og er derfor et kendt tilholdssted for pirater. Besætningen har taget sine forholdsregler. Kraftige vandslanger er gjort klar på siden af skibet. Og meget af turen foregår i mørke. Her filmer Niklas på et mørklagt vogndæk. Som vi kan se, så er skibet nu klargjort til passage gennem piratfarvandet og Bab el-Mandeb strædet. Vi har slukket så meget lys som muligt, sådan at vi ikke vækker opsigt og sejler nu kun med det mest essentielle plus lidt navigationslys. Derude agter, der er rækket brandslanger til. Det er så man ikke til brug som et våben, men mere til at når vi tænder de her slanger, jamen, så er piraterne bevidst om, at vi har spot. Og et hvert fartøj på ruten bliver jagttaget meget nøje. Lige nu har vi spottet et mistænksomt fartøj her på vores bagbords side, så vagterne de er røgt på duberne. Det er, at vi kan spotte, hvad der sker derude. Express 4 slipper uantastet igennem piratfarvandet. Forude venter savnomspundne Suez.